den folder ikke t-shirten. Nej, den skulle meget gerne lægge helt. Sådan. Ja da. Sådan. Det er altså en flot arbejds-t-shirt, der. Ja. Goddag alle sammen, og velkommen til måske en vlog. Jeg tænkte lidt ordentligt. De sidste lang tid siden er det, jeg har vlogget. Kan vi lige tjekke det? Det er over et år siden. Hold da kæft. Så det er faktisk halvandet år siden, jeg sidst lagde en video op. Og det var en off-season video, dengang jeg lavede BB. Så lang tid siden er det. Hold da kæft. Det er løgn. Det er løgn. Mens jeg sidder og vlogger, så kommer Mathias selv. Hold kæft, hvor er det frækt. Yo, hvad så, mand? Hvor har du været henne? Jeg har været og filmet i morgen. Nej, hvor hyggeligt. Så nu er jeg back. Okay, hvad skal du sidde og lave så? Jeg skal lige uploade videos i morgen, faktisk. Og så skal jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har lige siddet og planlagt opslag til hele ugen. Okay, fedt. Så nu sidder vi jo, for kæft, der er sket meget. Det, hvis man har fulgt lidt med, så er vi jo flyttet ud i vores kontor nu. Så det er der, hvor vi sidder, NA Headquarters. Men jeg har snakket lidt med Anton, og han synes, jeg skulle gøre med daily vlog igen. Yeah. Man gør altid, som Anton siger. Nu prøver vi i dag, se hvad der sker. Se hvor spændende vi kan gøre det. Jeg kommer til at bruge meget tid på det her og noget træning. Og så må vi jo se, hvad jeg kan fylde det ud med. Ja. Det skal nok blive godt. Det bliver pisse godt, mand. Godt at følge med. Så bliver sådan en influencer. Nå, Anton, hvad skal vi? Flex. Okay. Vi skal ned og gøre klar, fordi vi får første gæst i vores DFNA episode med podcast på onsdag. Så vi skal lige se, om vi kan få noget lys til at spille. Jeg er lidt i tvivl, men nu tjekker vi. Jeg tænker, at vi kan hente lige kamera. Lad os. Forløb dig så godt. Very nice. Her, der er fandme mørkt. Velkommen til en ny episode af Naturlig Lægs podcast. Hvor vi i dag skal snakke om DFNA. Det her er vores podcast setup, som vi lige så, næsten færdigt. Vi har nogle nye mikrofoner, vi skal have købt på et tidspunkt. Men indtil videre, der bruger vi de her røde mikrofoner. Egentlig også super fine, men nu lånte vi Mortens mikrofoner tidligere. De er lige lidt bedre. Så vi skal selvfølgelig have så lækker kvalitet som muligt for jer, der lytter med. Så vi lige har penge nok til at opgradere dem på et tidspunkt. Vi skal have fire, og det koster 2.000 kroner stykker, tror jeg. Så der er det alligevel investering, så får vi gjort det. Men lige nu er vi som sagt bare i gang med at tjekke lys, så vi faktisk skal skyde den første episode på onsdag. Anton og jeg skal lige sætte den ekstra væg op, så der er, man kan sige, skub hele vejen rundt, så vi kan få et så crisp setup som muligt. Ja, ikke? Ja, så det får I lov til at se, og så laver vi en rundvisning. Og så har jeg gået i gang med at vlogge. Oh my god. Her er vlogception, ikke? Det er sådan, me versus the guy she tells you not to worry about. Ja. Ups. Jeg er aldrig nogensinde i tvivl om, at du skulle få lavet din træning. Altså, det om du har lyst til at lege, det skal nok få den lavet, så det er jeg aldrig bange for. Så vi er blevet færdige med check-ins for i dag. Ja, der var lige en 5 styk. Jeg laver faktisk ikke super meget coaching mere. Det er blevet lidt sådan en sideting, det passer ikke. Men jeg laver mange forskellige ting nu. Jeg har ikke opdateret det her i sygt lang tid, så det er måske også sådan kommer meget ind for højre. Jeg må fortælle dig, hvad fanden jeg går og laver. Men det bliver noget, jeg kommer til at snakke om i løbet af det video, jeg kommer til at lave over de næste stykke tid. Hvis jeg kan holde fast i at lave det. Jeg tror faktisk, at det er en meget god situation for mig at starte med at vlogge igen, fordi jeg er så meget fast ude på kontoret nu, og det kan blive en af mine faste ting at gøre på kontoret, bare lige hurtigt
redigere en vlog, og så smide den op. I skal ikke regne med noget super specielt. Jeg skal gøre, hvad jeg kan for at gøre dem spændende. Jeg skal nok lave nogle fede transitions. Sæt kameraet random steder og gå forbi det. Alt det, der ligger. Og så bare, ja, give min, man kan sige, behind the scenes også på NA. Det skal jeg også gå og følge, by the way, naturligt lidt. YouTube, super fed video. Der får I en masse behind the scenes på, hvad vi laver hos naturligt lidt. Så det er også, synes jeg selv, super fedt at følge med i. Nu hvor jeg også selv laver det. Men ja, nu er vi blevet færdige med check-ins, og jeg skal op og handle ind. Og så kommer min kæreste Louise. Vi lige flytter sammen. Derfor det ligner lort. Herinde, vi flyttede alle hendes ting over for 6 dage siden. Jeg rykkede mit setup, så stod herinde, så der var 5 flyttekasser inde med tøj, som vi stille og roligt begyndte at pakke ud og sådan noget. Det lignede meget lort, men vi er stille og roligt ved at komme på plads, så det er også mere end det i fremtiden. Hun er til noget møde på skolen lige nu, og så har jeg lovet, at der er mad klar, når hun kommer hjem. Det er mig, der står for madlavning, fordi jeg hygger mig med det, så det er også mig, der står for at vælge, hvad vi skal have. Det er meget fedt. Ja, det er planen for nu, og så må vi se, om jeg får filmet her, men ja, nu er vi i gang igen, stille og roligt i gang, det skal nok blive skide godt.